dag den 23. maj 2022, og vi har for første gang været nede og røre et bærmarked i mange år, så det er noget af det, det kommer til at dreje sig om i dag. Først og fremmest skal jeg sige, at det at handle med CFD'er og at spekulere markederne, det indebærer en stor risiko. Så 81% af alle retailhandlere, de taber penge, når de handler med CFD'er. I den uge, der kommer nu, der er der nogle forskellige tal, vi skal holde øje med. Der kommer PMI-tal fra både USA og Europa, de kommer tirsdag. Og det, der er med PMI-tal i forhold til mange andre tal, det er, at det er fremadrettet, vi kigger. Det her, det er indkøbschefernes forventninger til tiden, der kommer fremover, hvor mange andre af de nøgletal, vi får, det er lagging indicators, det vil sige, de fortæller os noget om, hvad der er sket i tiden op til der, hvor vi står nu. På onsdag der kommer FOMC Minutes, det er en beskrivelse af, hvad var det, der blev talt om på sidste rentemøde. Og endelig så har vi på fredag Core PCI Price Index. Og det her, det er faktisk det vigtigste inflationstal, fordi det vi kigger på, når vi kigger på Core PCI Price Index, det er forbrugsvarer og prisændringer i forbrugsvarer. Vi har altså taget energi ud og så videre, og det her det er et direkte syn på, hvordan er de priser, som privatforbrugerne skal betale, påvirket af situationen lige nu. Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, og det bliver spændende på fredag at se, om vi begynder at se noget ændring. Der har allerede været lidt snak om, at priserne begynder at falde lidt, men det er altså bare lidt snakken i krone, og ikke noget, vi har noget konkret på endnu. Så er der markedsstatusen PT. I sidste uge havde vi endnu en uge med faldende kurser, og det var den 8. uge i streg. Det vi kan se her, det er en graf over S&P-indekset, som er det vigtigste indeks, fordi at det er meget bredt. Der er 500 virksomheder med i S&P-indekset, og derfor er det det bredeste indeks og det vigtigste indeks for os at holde øje med. Som vi kan se her, så har vi 8 faldende uger, og det vi går ind i nu, denne her graf, den er lavet for en halv time siden, så det er situationen, som den ser ud lige nu, og spørgsmålet er, om vi får en til faldende uge eller hvad. I fredags, der kom S&P-indekset ned i bær-territorie for første gang i mange, mange år, og i bær-territorie, det vil sige, at vi er faldet 20% fra toppen af markedet, fra all-time high. Så har vi et af Fed-medlemmerne, en hø, og en hø, det er nogen, der er meget aggressive på, at det er stramme pengepolitikken osv. Og, han ser en rente på 3,5% ved årets udgang allerede. Det vi så i sidste år, eller i sidste uge, det var en kæmpe reaktion på de resultater, der kom fra Walmart og Target. Walmart og Target er virksomheder, der sælger forbrugsvarer. Og det vi kunne se her, det var deres margin, altså deres indtjening, den var faldet, og de kom med dårligere resultater end forventet. Det viser os, det er på den ene side, at deres omkostninger, de er steget markant, og det begynder vi at se resultaterne af, og på den anden side, at forbruget det falder. Det vi skal sige, det er, at når forbrugere de begynder at bruge mindre og mindre, så går de ind og begynder at købe billigere produkter, og det er de dyre produkter, der bliver skåret fra. Og der er lige præcis Walmart og Target, det er virksomheder, der har forbrugsvarer og tøj osv. i den billige ende. Så det her det er også meget, meget præget af forsyningsproblemer og stigninger i omkostninger hos virksomhederne. Hvad er det så, der karakteriserer et bærmarked? I DAO er vi der ikke nu, men i S&P 500, der ramte vi -20% på toppen i fredags. Gennemsnitlig levetid for et bærmarked er faktisk ikke super lang. Det er under et år. Det er gerne sådan 6-8 måneder, den gennemsnitlige levetid er for et bærmarked. Men det vi skal sige, det er, at vi skal også et stykke ned, før det er et bærmarked. Bæremarkedet kan være et tegn på recession, men det er det ikke nødvendigvis. Det, der karakteriserer et bæremarked, det er, at vi har mange negative dage, vi har mange røde dage på markedet, hvor der bliver solgt ud. Det bliver afløst af kraftige rallies, altså situationer, hvor priserne de stiger voldsomt. Det er også det, vi kan se i det, der hedder dead cat bounce, som er, at markedet pludselig stiger.
men dør hurtigt ud. Dem har vi haft et par stykker af her de sidste måneder, og det kan være farligt både i den ene og den anden retning, fordi at det er nogle rigtig store stigninger, der kommer. Så det, der kan ske, det er, at traderne og investorerne ser markederne falde, og så går de ind og shorter de her markeder, og så stiger markedet helt ekstremt meget, og så bliver man stoppet ud eller går ud, fordi man tænker, at det vender rundt for, at markedet så herefter falder igen. Det kan man tabe på. Man kan også tabe på, at de her sådan stigninger, voldsomme stigninger, de er så store, at man tænker, nu er der momentum, og så går man ind og køber, hvorefter markedet det falder tilbage igen, og man bliver stoppet ud. Så det er altså nogle rigtig svære situationer at handle i, og der skal man have hår på brystet, eller virkelig have nogle store stops for at kunne være i det her, og så gå til at se, hvad det er for en retning markedet det har. I den kommende tid, der skal vi holde øje med blandt andet, om vi er ved at nå et bundområde. Er vi det? Er vi ved at nå dertil, hvor markedet det vender rundt? Tech-aktierne er jo rent faktisk i et bæremarked, altså Nasdaq er allerede i et bæremarked. Vi er nede med over 20%. Så spørgsmålet er, om vi begynder at nå et område, hvor at det her det bare er en korrektion, og vi så når bunden. Og det er rigtig, rigtig svært at spå om. Noget af det, vi kan kigge på, det er, at holdningerne er meget, meget negative. Og historisk set, når vi når en situation med meget negative holdninger, så ser vi mange gange, at vi rent faktisk har et bundområde. Det, der er også spørgsmålet, det er, at de rentestigninger, som Fed vil komme med, at de er allerede priset ind i markederne. Altså at den korrektion, vi har set PT, bare en korrektion, hvor vi har priset ind, at renterne de stiger. Der er varslet rentestigninger på 2x50 procentpoint ved møderne i juni og i juli. Spørgsmålet er så, vil det her begynde at have en effekt på inflationen? Min personlige holdning er, at vi skal se en effekt på inflationen. Vi skal altså se, at priserne begynder at falde, før vi begynder at nå et bundområde i denne her omgang. Det, der også er det store spørgsmål, det er, om Fed kan holde inflationen væk med de her rentestigninger, eller om det her sådan kraftige rentestigninger, de fører en recession med sig. I Europa der forventes det, at ECB går i gang med deres cyklus i juli, og at de allerede i juli også vil hæve renten med 50 procentpoint. Så det er situationen. Det er rigtig, rigtig svært at spå, om det er det ene eller det andet, om vi går ind i et bæremarked, eller om bunden er nået lige nu. Og der er ikke rigtig nogen, der ved det, men det er virkelig med at holde øje og holde tungen lige i munden, og så være lidt forsigtig, fordi at der er ekstremt stor volatilitet i de markeder, vi har lige nu. I eftermiddag kl. 15.15, der er der live trading, og der kigger vi på markederne. Vi kommer til at handle nogle meget volatile markeder. Jeg handler Dow Jones, når jeg live trader, og allerede her til morgen, der har markedet bevæget sig 200 point, som er altså næsten 1% på 20 minutter. Så det er kæmpe volatilitet, vi sidder og handler lige nu, og det er jo mange gange godt til live trading. Så det er eftermiddag. Jeg håber at se jer.